Hallo YouTube. Jeg er MC Nilrup, og jeg tager jer til et nyt tutorial. Denne gang vil jeg vise, hvordan man laver en Minecraft server. Bucket 1.2.5. Okay, det starter med, det er, at I laver en ny mappe. Kalder mig Minecraft server, for eksempel. Så går I ind i jeres internet. Bucket.org. Get plugins. Nej, hvad det var. Tryk bare på den der. Tryk download craft bucket. Og behold. Okay, så går jeg over på. Så lukker jeg bare det der ned. Trykker Good Craft Bucket. Og spytter det her og kopierer det der mine servlet. Så laver jeg en ny tekstfil. Den behøver vi ikke sådan noget eller ekstra store ikoner. Nej. Bare have den sådan der og kopiere det ind. Jeg har Java 7, så jeg skifter til et 7-tal. Og så gemmer I den som server run. Eller hvad I nu kan kalde den. .bat. Husk nu. Den der alle filer. Gem. Og luk ned. Så kommer den her frem. Der er ikke noget nu. Fordi vi skal lige sætte den her på. Den i. Sådan. Så åbner den. Ja, vi skal også lige omdøbe den her. Til Craft Bucket. Eller bare Craft Bucket. Sådan der. Nu åbner I den. Booyah. Sådan der. Bare tryk til det. Og så spawner det. Så laver den serveren der. Det er normalt, når det der warning står der. Det er bare fordi jeg ikke havde alle de her filer. Det er verdenen, det er deres net og deres end. Help plugins. Fint, og det her det er ikke en, hvordan jeg viser, hvordan man laver Hamachi server. Det er en uHamachi server. Yeah. Okay, bare skriv stop. Først plugins. Nej, en plugin. Det er det, jeg viser. Så går I op. Nej, skriv på bucket.org igen. Og trykker get plugins. Og skriver I Senti. Den synes jeg, man skal have. Det er bare sådan en must have plugin. Trykker bare på Essentials Core Download. Sæt det der. Bare åbne det. Tag den her op. Gå ind i plugins. Og propper det der ind. Så åbner serveren igen. Se, der står Essentials. Det betyder, at den virker. Så går jeg ind i plugins. Så kan I se, der kommer 2 filer. Dem kan I så mæske lidt rundt med. Okay, fint. Det var det første. Så går I ind på CMD. CMD. EP confirm. Eller EP config, mener. Og så finder I den der EP. Standard Gateway. Det er den der. Så skriver jeg den ind. Den der. Og så pauser jeg lige, så I kan se mit password. Så jeg logger ind, og så jeg prøver det, der hedder D-Link. Og så trykker jeg, for jer, der prøver D-Link også, så trykker jeg bare Advanced. Og lige gider jeg gå ind på den, sådan. Port forwarding. Og så laver jeg simpelthen en, der hedder Minecraft, ja. Så laver jeg en, der hedder Minecraft her. Jeg sletter, vent lidt. Okay, så nu okay det. Så skal jeg, og så laver jeg et navn der Minecraft. Skriver. Så lige finde den her IP-config igen. Så skriver jeg den der IP, IPv4 ind. Det er tilfældigvis min, den er 1.2.168.0.190. Så skriver jeg 25565. 25565. Så tjekker I den. Trykker bare der, og så trykker jeg save. Men så er savet den. Så går jeg ind på ipchicken.com. Og så giver I den her IP til jeres venner. Kopierer den, giver den til jeres venner. Minecraft nu. Ja, så kan I give den til jeres venner, så I kan spille sammen. Bare tryk reconnect, kopiere den, join server. Så join simpelthen serveren, ja, det er mit server, fordi jeg er sådan en 24/7 en.
Join er bare den. Nå ja, der er noget andet, I skal. Inden for servermappen, den er her. Går I ind i. Skal I finde den? Server properties. Skal vi finde. Finder en notesblok eller WordPad, det er faktisk lidt lige meget. Jeg bruger lige WordPad den her. Okay, godt. Så går I ind i. Så kan I miste lidt rum med det der. Tutorial. Monsters. Hvor mange spillere der kan være inde og sådan noget. Hvad gamet skal være, hvor langt det kan bygge. 1, 2, 3, 2000. Og så se bare. Det var det. Okay. Så tager jeg op i sæt op. Jeg hedder Dolmen deroppe. Så jeg skal skrive Dolmen deroppe og trykke Ctrl C. Og så er det der. Og så er man simpelthen bare op. Så ja. Det var det, og så ses vi til næste gang. Peace out.